Godt. I dag skal vi snakke omkring fotosyntese. Fotosyntese er et af de spil, som I vil opleve i forbindelse med det her læsefamilie. Fotosyntese er et spil for 2-4 spillere. Jeg har sat spillet op i dag til, at man er 2 spillere. Det første, vi lige starter med, det er, at vi gennemgår setup'et. Det er, hvordan sætter man alle de forskellige brikker op på pladerne. Som I kan se her på jeres spilplade, så har I sådan nogle forskellige brikker her. Og det svarer altså til, at man skal tage det træ, der matcher den størrelse på træet her. Dem sætter man op, som vi ser her på spilpladen, og alting det skal ligesom være dækket her. Man lægger også den her op her, som der er sådan en lille sol, der er lyspring. Når man har gjort det, så lægger man den store spilplade ud her med de forskellige træer. Det her ude her, det er den måde, man vinder spillet på. Den måde, man vinder spillet på, det er ved at fælde træ fra de forskellige felter her. Jeg har samtidig, hvis man ser her foran os her, har jeg lagt brikkerne op med henholdsvis 1, 2, 3 og 4. Det svarer til de herinde her. Dem vender man om, sådan at det højeste antal point for de forskellige, det står øverst. Det vil sige, at når man fælder det første træ i midten, det er herinde, hvor der er 4, så får man altså 22 point. Og det næste, der fælder det store træ herinde, får 21 point. Det er vigtigt, at man sætter de her brikker op her, på den måde her, og den her inde på, samt spillerpladerne. Der er 4 forskellige farver af træer, og 4 af dem, hver af dem passer til de her forskellige spilplader. Udover det, så det eneste, der er vigtigt at vide, det er, at spillet det handler om solen. Heroppe her i det her hjørne her, der kan I se, der er en sol. Når man har sat hele spilpladen op, alle brikkerne har sat de her forskellige ting og sager op, alt herude her ligger, så kan man altså sætte den her op. Det her, det er vores sol. Og solen fungerer på den måde, at man sætter den her med solen lige ud for sådan her. Så kan spillet gå i gang. Den første spiller, der starter, og det er oftest den yngste, det er det i hvert fald også i det her spil her, starter med at tage sine træer. Lad os nu sige, at det er den røde spiller herovre. Den røde spiller starter med at sætte et af sine 2 træer her i de yderste felter herude her. Så sætter den anden spiller til træ et andet sted. Hvis der havde været flere, sætter man den selvfølgelig sådan her. Og så sådan her sætter man træerne. Det her det er setupet til, hvordan den første tur den foregår. Når man sætter det hele op her, så sker der fotosyntese. Som I kan se på spilpladen her, den her, så får man nogle lyspoint. Lyspointene kan man bruge til at købe ting osv. Det kommer jeg lige ind på senere. Men det vigtige at vide, det er, hvordan man får point. Sådan et lille træ, som den her, den giver 1 lyspoint, hvis solen den skinner på den. Sådan et mellemstørrelse træ her, som den her, den giver 2 point. Og til sidst, det store træ, det giver altså 3 point. Den flytter man som det allerførste i ens tur. Det vil sige, at er man gul spiller lige nu, så flytter man den over, så man får 2. Fordi man har 2 træer ude. Er man rød spiller herover her, sådan som solen den skinner lige nu, så får man altså desværre kun 1 point. Og det gør man, fordi at træer de skygger for hinanden. Den måde, som træer de skygger for hinanden, det er, at det er sjovt nok kun de træer, der er mindre end en selv, altså mindre end det andet træ, eller det er træer, som der er på samme størrelse med en selv. Det vil sige, at har jeg 2 træer, der står i den retning, hvor solen den skinner på, prøv at lægge mærke til, at der er sådan nogle pile på den her, der viser, hvordan solen den skinner. Blokerer et træ for et andet træ, så får man ikke lyspoint i den tur her. Man kan altså bruge pilen her til at vurdere, hvordan der vil lades. Samtidig er der en vigtig ting, der er værd at huske i det her. Det er, hvor langt kaster de. Havde nu den røde spiller stillet til træ her, det vil sige 2 felter væk, så det lille træ her, det fælder, eller det blokerer for lyset i 1 felt efter sig. Læg mærke til det, mekanikken med 1 for 1 træ. Havde det nu været et stort træ, eller et mellemstørrelse træ her, undskyld, et mellemstørrelse træ blokerer i 2 felter. Og med et stort træ, I gætter rigtigt, 3 felter. Det er sådan set rimelig vigtigt at huske på, fordi det betyder meget simpelt, at desto større træer, desto længere skygge kaster det, desto færre sol kan der være. Derefter så tager spillerne, efter de har sat deres træer herude her,
så tager spillerne deres ture. I ens tur har man fire valgmuligheder, man kan gøre. Og igen, læg mærke til, brug jeres plade her, fordi jeres plade er faktisk rigtig genial. Den fortæller jer, hvordan I kan bruge jeres lyspoint, man tjener herude. Det første, man kan gøre, det er, at man kan indkøbe de her brikker. Nu har jeg ikke stillet nogen op på den her, men man kan se det herover på, at man kan købe nogle flere træer. Der står en pris hernede, hvor meget de forskellige koster. Det vil sige, at det første lille træ, man køber her, det koster altså 2 lyspoint. Så stiller man dem sådan her ved siden af jeres plade. Stil den her ved siden af jeres plade, sådan den er klar til at blive plantet. Det skal jeg nok lige forklare lidt mere om, hvad det vil sige. Fordi det andet, man kan gøre, det er, at man kan plante et frø. Plante et frø. Igen, det er faktisk, at man kan købe dem herude her. Plante et frø, det koster 1 lyspoint. Det står hernede her. Den måde, man gør det på, det er, at man kaster frøet fra ens træ. Læg mærke til, igen, meget simpel mekanik her. Og det er for at gøre det her spil her så simpelt og så godt som overhovedet muligt, det er et lille træ. Det kan kaste et frø et felt væk. Har man nu et medium træ, så kan man kaste 2 felter væk. Har man et stort træ, som det her, så kan man altså kaste op mod 3 felter væk, at man kaster frøet. Når der ligger et frø på et sted, så er der ingen andre, der kan plante et træ der. Den er låst til den spiller, der har kastet frøet. Så det kan godt nogle gange betale sig at kaste lidt frø her og der, og så senere plante nogle store træer. Den tredje ting, du kan gøre i en tur, det er, at man kan gro et træ. Det koster 1 lyspoint at tage et af sine træer herude og lægge den ovenpå sin frø. Frøet bliver fjernet og lagt tilbage her til bunken her. Er der ikke plads på bunken her, så smider man den ned i her ved siden af, fordi man har kun så mange frø, man kan gøre med. Det koster 2 lyspoint. Mærk til, at det er rigtig, rigtig svært det her, ikke også? Det koster 2 lyspoint at opgradere et lille træ til et mellemstørrelse træ. Og hvor mange lyspoint koster det? Er så sjovt nok at gro et lille mellemtræ til et stort træ. 3 lyspoint. Læg mærke til, at man skal have købt træet. Det vil sige, at man skal egentlig ikke have det til at stå herude på en spilleplade først, men det skal stå her ved siden af, før man kan plante det. Du kan ikke købe det direkte fra ens base herude her. Den sidste ting, man kan gøre, det er, at man kan fælde et træ. Den måde, man fælder et træ, det er ved, at man har groet et stort træ herude her. Læg mærke til igen, jeg har spilleplade herude her. Spilpladen siger, at det koster 4 lyspoint at fælde et træ. Når man har fældet et træ, bum, den her, den er på den, der har 3 ved, så tager man en på den bunke, hvor der er 3 blade på, og lægger dem ud for sig selv herude. Det er de point til sidst, der gør, man vinder. Godt. Det var de 4 actions, eller 4 ting, man kan gøre i løbet af ens tur. Når alle spillere har haft deres ture, det vil sige, har brugt alle deres lyspoint, eller har brugt de lyspoint, de gerne vil bruge nu. Det kan godt være, at man gerne vil spare op til nogle store træer. Så tager man den her, og flytter den med uret videre til næste. Kan man se det på billedet her? Man simpelthen lægger den her, med næste sekskant. Og så sker der fotosyntese igen. Spillerne får lyspoint, og man kan bygge det hele en gang til. Når man har vendt solen her, lægger man altså turbrikken videre, så man kan se, hvem der starter med at købe. Det er også dem, der bestemmer, hvordan de lægger frø og sådan noget. Så det kan nogle gange godt være smart lige at tænke lidt over, hvordan, hvem er næste tur. Når turen er færdig og går videre, så lægger man videre igen hertil. Måden, man vinder spillet på, det er meget simpelt. Der er sådan nogle brikker herude her, som at der står henholdsvis 3, 2 og 1 på. Og det er simpelthen fordi, at vi arbejder i 3 dage som udgangspunkt. Det vil sige, at når den første dag den er gået, og dag nummer 1 er gået, så fjerner man simpelthen den her, hvor der står 3. Og så kan alle spillere se, hov, nu er der gået 3 dage, fra den startede heroppe ved solen, til den sluttede heroppe ved solen. Når spillet er slut, det vil sige, at man er kommet til den her 1'er her, og har fjernet den, så sætter man sammen, hvor mange point har de forskellige fra den her. Den her tæller 22 point. Den her tæller 14 point. Og den, der spiller, der har flest, vinder. For hver 3 ubrugte point, man har her på den her ude her, lyspoint, der får man også et enkelt, det man kalder victory point, altså et point til den, der vinder. Men det kan jo godt betale sig at få lavet en masse træer, sådan at de
kan hakkes ned, kan fældes og blive til endnu flere victory points herude her. Men har man nu nogen tilbage herude, så giver de altså et point. For at opsummere, den måde spillet det vindes på, det er ved at have flest victory points fra de fælder træer, der er fældet, samt den lille rest af solpoint, man har tilbage. Jeg håber, det giver mening for jer. Prøv det lige et par gange. Se, hvordan det er. Og så sindssygt god fornøjelse med at prøve at spille fotosyntese. Et vanvittigt godt brætspil.